Vi viser jer, hvordan man laver kinesisk matematik. Hvis vi tager et eksempel som 43 gange 23, så starter vi med at tage 43 ned ved at lave 4 streger her og 3 streger her. Og så tager vi 23 ned ved at lave 2 streger her og 3 streger her. Og så sætter vi 2 streger her for at opdele det. Og så begynder vi at tælle krydsningerne. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Der er 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Der er 18. Og herhen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Der er 8. Så sætter vi 9-tallet bagerst. Så sætter vi et 8-tal. Trækker vi 1-tallet over her. Og plusser det sammen. Og så sætter vi endnu et 9. Og sådan laver man kinesisk matematik.